Der var engang en historie om en dreng og en pige ved navn Sten og Stine. De skulle... Der kommer nogen nu. Jeg bliver nødt til at pakke sammen nu. Jeg synes, jeg hører noget. Jeg elsker dig, Sten. Jeg elsker også dig, Stine. Nej, nu er Stine væk. Hvad skal jeg gøre? Jeg er nødt til at tage ud og finde hende. Men jeg har mere lyst til at skide. Hov, hvad er det? Hjælp, jeg er fanget! Jeg er blevet fanget her i 20 år! Du er jo en snemand! Jeg ved det godt. Hvor er jeg fri? Åh, ikke! Stine er fanget i mikrobølgeovnen, men Sten taber ikke modet og driver kører ud i sin nye Sutsko-mobil. Hvad sker der? Nej, stop så! Hvad er det, du laver? Kan du ikke se, jeg sidder og ryger mit hastige lille lort? Jeg skulle lige svare på en sms, men ved du, hvor mikrobølgeovnen er? Ja, nu skal du høre. Ja, den er bare lige hernede. Hvad sker der? Se min fjernbetjening. Ja, gæt hvad den er til. Vi ved godt, hvad den er til. Alle ved det. Jeg har det bare dårligt og skide. Hvad laver du her i mit hav, hva? Jeg tror lidt, du er gange. Ved du, hvor mikrobølgeovnen er? Ja, det er bare lige der til højre. Hvad sker? Sten bedrog sig videre efter mødet med havfisken. Han drog til højre, som havfisken sagde, og han kom rigtig, rigtig langt. Hvad? Mit øje, nej, kom blø. Nå, så du fandt mig, hva? Hvor du gjorde det, Stine-pigen? Jeg er heroppe! Jeg kommer efter dig, Stine. Du kommer ikke til at få fat i det. Jeg river dit arm af! Hvad sker? Jeg kommer ned nu! Okay. Jeg elsker dig, også selvom du ikke har nogen arme. Ja, jeg elsker også dig, Stine. Jeg ville ønske, jeg kunne give dig en krammer. Og de levede lykkeligt til deres dage.